kom hen. Så var jeg helt gåsehud. Det var altså for min damedansvalg. Det var så lækkert, og så at kunne præsentere det her her for første gang i Copenhagen i disse omgivelser. Det er skønt. Det er skønt. Og I er også med til at gøre den her aften helt vidunderligt for parrene. Endelig bliver vi ved med at være lige så begejstret, at det gør kun, at de danser endnu bedre for jer. Vi skal videre, Vicky. Vi skal til en finale. Nemlig finalen i Junior Latin. Rigtig mange par har været ind lige fra morgenstunden af eftermiddag. Nu er vi klar til den endelige afgørelse om, hvem der skal vinde Copenhagen 2005. Now to the Junior Latin final. First couple in the final. From England, couple number 252. Glenn Richard of Kelly. Number 260, Dimitri and Alexandria from Russian Federation. Og så skal vi til Danmark fra nummer 271, Philip og Amelia. Og vi bliver herhjemme, nemlig ved nummer 272, Tudor og Nikita. Diana from Russian Federation. Så glæder vi os til den første dans, Samba. Værsgo.